hold nu helt op. Hvor kender I os for mange kanaler nu? Men det her, det er fast besluttet, at det bliver vores kanal. Ja, vores kanal. Ellers går jeg tilbage til Rally the Pony historie. Det er helt sikkert. Men det er Jesper. My brother. Another mother. Jo. Og vi hedder Caps. Fordi det er Caps. Og vi bros, mig og Jesper. Ja. Og sådan DK, det er bare lidt fordi, at vi er danskere. Det er dansker. Nej. Nå. Jeg har aldrig dansker. Bare roligt, jeg taler ikke sådan. Hvad hedder det? Ja. Vi skal over og spille noget fodbold på skolen nu, og der kommer selvfølgelig gaming, og der kommer selvfølgelig dit og datten, og sjove videoer, vlogs, helt lortet. Det kommer. Det kommer bare roligt, gutter. Den nye kanal, banneret skal nok komme, profilbilledet skal nok komme, det hele skal nok komme. Det er 100% sikkert. Vi går ud af RKJ-gamerne, hvis I finder os. Derfra, der er vi gået ud, fordi det gider vi simpelthen ikke mere. Se, han har også cap på, det er derfor vi hedder Caps. Bros. Caps i flertal, og bros, fordi vi er flere. Ja, kun mig og ham, men altså, det er flertal. Det er ikke kun én bro. Men hvad fanden var det, jeg var i gang med at sige? Vi har meldt os ud af RKJ-gamerne. Det gider vi simpelthen ikke mere. Fordi jeg ved ikke, om jeg kan sige det, fordi Kasper ikke også. Altså, han siger kredsen video, han siger ikke ditten og datten og Så vi har bestemt os for at lave vores egen. Det er helt runder det, vi skal det. Der er der her. Vi skal nok rundt i 100k subs. Husk at stille os spørgsmål eller forbedringer, eller hvad man nu kan. Skriv i kommentaren, hvis I vil se Assassin's Creed Black Flag, Advanced Warfare, FIFA, Black Minecraft, hvis I også vil det. Og det hele er på PS4. Minecraft. Black Light, FIFA, GTA, hvis I vil det. Så vil jeg gerne spille det, Ralle. Vi er nogle sjove, flinke, unge gutter, som gerne vil underholde jer. Gerne vil lave YouTube, gerne vil lave stream. Jeg har faktisk tænkt mig at stå op på Rally the Pony Store, og så faktisk oprette en kanal, der hedder CapsBros.dk inde på Twitch. Så det tror jeg faktisk, vi gør. Det skal vi altså. Hvis vi får 10 subscribers, så laver vi altså 10 altså 10 5 ja. Okay. Jeg hedder selvfølgelig Rasmus. Han hedder Jesper. Ham der kommer med i videoerne, og vi deler jo selvfølgelig den her bror. Og han lægger noget video op, og jeg lægger noget video op. Og Jesper! I hver video vi begynder, ikke? Der siger vi vores navne, altså. Goddag og velkommen til Assassin's Creed med Rasmus her. Ja, okay. I forhold til Kasper siger, hej, det er Kasper Bjergård. Og jeg vil lige sige en ting, jeg skal snart til Sverige, og der vil jeg se, om jeg ikke kan få Assassin's Creed Unity. Kan jeg ikke det, så vil jeg kigge efter nogle højtalere. Kan jeg heller ikke det, så vil jeg simpelthen kigge efter en ny cap, og det ved jeg bare, man kan få helt seriøst. Jeg vil have den dyreste cap, så nogen kan finde i Tyrkiet. Der kommer en ferievlog fra Sverige. Det kommer der på den her kanal. Der kommer en ferievlog fra Tyrkiet af Jesper. Så vil vi bare spille på Langeskov skole. Jeg ved ikke, hvor rigtigt. Hey! Vi skal også lave LAN party. Ses du? Ja, vi skal holde KL. KLP? Nej, det er KP. Kælderparty. Kælderfest. Det er hjemme med mig i kælder. Ja, hjemme med ham, for han skal nemlig flytte. Han skal bo faktisk 15 km væk fra mig. Hvor vi faktisk nu bor 50 meter væk. Så han skal flytte. Det er lidt ærgerligt. Men det skal da ikke stoppe og sige ikke at være sammen. Skal det da ikke? Og jeg får job efter sommerferien. Så
så det er jo også lidt af en udfordring. Men der kommer stadigvæk gaming, der kommer stadigvæk vlogs, det er helt sikkert. Ja, jeg skal jo have computer på et tidspunkt. Der kommer måske også CSGO og sådan noget. Hvad? Ja, Jesper han har fødselsdag dagen før Armin. Fuck fedt, mand. Alt det skal nok blive fikset i dag, lige her. Jeg tror faktisk, at jeg fikser det samtidig med, at den her kanal, eller den her video bliver uploadet. Det bliver selvfølgelig ikke lige uploadet lige nu, hvor jeg optager den. Men ellers... Ja. Boldhår. Ej, jeg skal faktisk over klippes. Fuck, mit hår sidder lort. Mit boldhår. Jeg skal virkelig klippes, mand. Prøv at se mit. Ej, jeg skal virkelig klippes. Skal jeg, inden jeg begynder i skole igen. Det er derfor, jeg går med cap hele tiden. Det er sgu da... Altså, ved du hvad, jeg går sgu da med cap ud til hvad, mand? Capbros.dk, det er sgu da derfor, mand. Begynder du også at gå med cap i skole? Efter jeg har fået mit job efter sommerferien, der skal jeg have en ny tv, fordi jeg har en lorte-tv, der er 30 år gammelt, mand. Altså, det er virkelig, virkelig dårligt. Jeg skal have en ny tv, som jeg faktisk kan få for en billig pris. Og så, ja, så tror jeg vil spare op til kamera, et rigtigt kamera, fordi jeg bruger faktisk iPad'en lige nu, fordi jeg har ikke brug for andet end lige iPad'en. Men vi har allerede et kameraholder, faktisk. Ja, vi har et kameraholder, der er sådan en rigtig stativ. Men jeg tænker, iPad'en. Hvad så om det er iPad, helt seriøst. Fuck it. Det er vel god grafik, tænker jeg. Men det er meget tungt at holde. Det er derfor, jeg skifter arm hele tiden. Men kom Jesper. Jesper. Ja. Vi ses derude. Hej. Senus. Hej.